Men jeg skal lige se om det der også. Og der er det. Hos Anton. Tak. Det var et feriehjem for polske arbejdere, der lå omkring en sø. Jeg kan huske, dem var så forurenet, så der var ikke noget vegetation overhovedet i søen. Det var fuldstændig glasklart vand, ikke? Men der var ikke så meget som et græsstrå, hverken i søen eller på bredderne. Altså, det var helt mærkeligt. Så lå der sådan et beton feriehjem der. Der var en speciel funktion, som var meget fascinerende, og det var, at toiletterne var lavet af en konstruktion, hvor det var umuligt at komme af med, hvad man nu end havde lagt i dem. Fuldstændig umuligt. Så vi lavede jo også sådan nogle interessante så små konkurrencer, hvor vi sådan alle sammen var ude at skide, og så trak vi så i snoren samtidig, og så forsvandt lorten godt nok i alles toilet der, ikke? Men den kom så tilbage igen, og så vædede vi så alle de der slotties på, vi havde i diæter der, som vi ikke kunne bruge til noget på, hvis der kom først tilbage. Meget muntert, meget muntert. Hallo. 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 Wir brauchen fast eine Minute. Bitte, bitte, bitte. Wir müssen fast mitnehmen, weil fast soll seine Badenzimmer Og det blev jo så til sidst noget, hvor vi ligesom måtte vise frem for hinanden, altså hvor besværligt det var at udspule et toilet her. Og derfor så opfandt vi tolagsprøven for at illustrere konstruktionens fejlbarlighed til stor fornøjelse for Bas, som jo var interesseret i konstruktioner. Så da tolagsprøven var udtænkt ved aftendrinken, så måtte den jo i al klarhed, så måtte den jo simpelthen dokumenteres, og derfor satte vi i gang og har lavet et meget illustrativt eksempel af konstruktionens fejlbarlighed. Bas, jeg vil foreslå, at du laver en arksprøven. Det vil sige, at man lægger et ark af den her lukkerspapir ned og ser, om den kan skylle ud. Det kan jeg, det er fyldt med lukken, der den ikke kan skylle ud. Altså det, der så var, problem var, at den første 20 minutter, man fik vand ud her, var vandet så brunt, at man blev nødt til at vente og lade vandet løbe, fordi det var så mørkebrunt, at man ikke rigtig havde lyst til at bade i det. Du bliver nødt til at klæbe i det. Hvorfor? Jo, for det tager sig for langt. Skyld det ud. Nej, prøv at se, når vi gør. Så skal vi først ind. Så tager vi først skolen lidt her. Så skal du se skoene der, ikke? Dem bliver vi nødt til at fjerne, for at kunne komme ind på lokummet overhovedet, ikke? Så kommer vi herind. Og så... er det så ulækkert? Ikke? Så se det lige det. Så... ja, men det er klart, at jeg vil være glad for, at du ikke har en lille bakke, som jeg har. Nu skal du se, nu skal du klæbe, men nu skal du se, hvordan det så skal gøre, ikke? Når man lukkede op for hænden op for at skulle have et brusbad, så skete der intet som helst. Der kom ikke noget vand ud, og sådan efter 10 minutter hørte man sådan for rørene, ikke? Og så begyndte den at sprøjte sådan noget fuldstændig rød, et eller andet meget tykfyldt fluidum ud, ikke? Og i løbet af sådan en times tid med fuld torpedo på håndtagen der, ikke? Så kom der altså noget vand ud, der også var en mærkelig substans, men man behøvede ikke at tørre, så man var fuldstændig tør på kroppen, når man trådte ud af brugsbadet. Underligt. Der er ikke noget at sige til, men jeg går og kigger her rundt mange år efter på huden og ser, om der pludselig kunne dukke nogle underlige byller op eller et eller andet. Det var eddermåbende mærkeligt. Så tager vi papirprøven.
Ja, et ark. Det andet er alt for svært. Så lægger vi det ned lige her, ikke? Og så tager vi det her. Og så sker der ikke en skid. Og så ligger det der alligevel. Hey. Tolagsprøven beviser, at et objekt ikke flytter sig fra toilettets bundflade her. Men der var en masse fækale ting omkring Europa, fordi der er faktisk dagen efter der, jeg havde en assistent derovre, som havde, så jeg skulle på optagelse første dag på det her, og Lars, der var jeg jo assistent derovre, og senere så lavede jeg alle de sidste bagproduktionsting og sådan noget, lavede jeg alene i Polen med det her filmhold. Og der kom simpelthen et bundt af fuldstændig vanvittige ting ud af det. Men en af tingene, jeg oplevede sammen med Lars, det var, at så første dag, så syntes Lars, at når jeg nu er assistent, så skal jeg selv lave optagelsen, så han kunne sådan ligesom slappe af i campingvognen. Og så han er med på de første af dem. Og så Ali, vores assistent, han giver så mig et æble. Og det står jeg sådan og tager en bid af, og efter vi har kørt nogle gange efter den her bil, hvor vi skal time togets hastighed med bilens hastighed, så begynder jeg pludselig at få en utrolig rumlen i maven. Og det ender med, at jeg bliver nødt til at gå ind og vække Lars ind i campingvognen og sige til ham, at jeg har det. Og som sædvanligt siger Lars, at det er bare fordi, jeg er en svækling, og jeg er skide nervøs for at skulle lave det der selv, og hvad fanden det er for noget. Og jeg får den helt store tur og går ind og lægger mig og har det utrolig dårligt i nogle timer. Og dagen efter er vi ude på den her kæmpe optagelse med kisten, der skal op over toget og alt det her. Og jeg går rundt og prøver at arrangere, og det var en speciel historie i sig selv, fordi de her hold, det er 300 mand, og der er ikke rigtig nogen, der ved, hvem der laver hvad og sådan noget. Så. Og der på et tidspunkt får Lars et æble. Ja. Ali, som jeg godt kan se, han går rundt og spiser, og tænker selvfølgelig mit, men han har jo så kaldt mig en svækling dagen før, så hvorpå der går en time eller sådan noget, så kommer Lars og siger, at han bliver nødt til at gå over i campingvognen, og jeg, om jeg ikke lige kan fortsætte med den her optagelse selv. Og der kan Lars nok fortælle lidt af fortsættelsen selv, fordi det er et fantastisk udstyrsstykke, han kommer til at kaste sig ud i der, fordi vi havde aftalt, at vi ikke måtte gå på toilettet i campingvognen. Derfor sætter han sig ud på en bakke. Og det er meget eksplosiv forretning, han skal ud i der. Så eksplosiv, at han får overbalance. Og sådan ligesom ruller igennem sin egen produktion ned af bakken. Det var en fantastisk oplevelse, fordi da jeg så kommer ind til ham i campingvognen, så har han det jo meget dårligt, ikke kun fysisk, men også sådan lidt åndeligt nedværdiget. Og ville bestemt ikke høre på mig kalde ham en svækling i forhold til det her. Og til sidst, så Gunnar Opel, som jo er producent på den, og gerne ville have nogle flere nøgne sygeplejersker og sådan noget, med i filmen, kommer ned og besøger os på det her sted også, hvor vi lavede tolagsprøven. Og mener pludselig, at han har fået hjerteproblemer. Og derfor, da jeg vågner om morgenen, så er Gunnar jo så taget hjem. Hu har i vilde dyr for at blive behandlet på et hospital. Hvor på mig og Lars går ind på hans værelse. Og det eneste, vi ser, der ligger ved siden af hans seng, er et æble, der er taget sådan et par bidder af. Og en helt specielt aroma i rummet. Så det eneste, man kan konkludere, er, at der i 80'erne skulle man nok skylle æblerne, inden man spiste dem. Ellers var Polen var fuldstændig surrealistisk det oplevelse. Det var mange søde mennesker, men altså, det er jo en anden måde at arbejde på, det er det.